Velkommen til uddannelsesmesse for dig, der går i 8. klasse. På messen skal du ind og høre om 3 forskellige uddannelser. Den sidste 4. kan du vælge selv. Uddannelsen vil fortælle dig om, hvordan det er at gå ved dem, hvad du kan lære dig og hvilke muligheder du har bagefter. Når du kommer tilbage til skolen, skal du dele det, du har fået at vide omkring uddannelserne med dine klassekammerater. Nu er det jo ikke i 8. klasse, at du skal vælge uddannelse, men det er vigtigt, at du allerede nu er nysgerrig på, hvilke muligheder du har, og at du undersøger dette grundigt, således du er klar, når du skal til at vælge en uddannelse. Vi glæder os til at se dig på uddannelsesmessen.